Med Frederiksborg Slot i baggrunden får 22-årige Michael Kattrup Lassen fredag eftermiddag overrakt det første eksemplar af sin nye bog, Soldat i Afghanistan, en hverdag ved frontlinjen. Det er det lille Hillerød forlag Fokus, som udgiver bogen, og udgivelsen har vakt stor interesse og sendt forlaget og Michael ind i en sand mediestorm. For at undgå de samme problemer, som bogen Jæger i krig med eliten løb ind i for et par måneder siden, har forsvaret nemlig fået frit spil til at censurere i bogen. Inden man bliver udsendt, så skriver man under på, at man vil komme til at møde nogle fortrolige ting. Hvis jeg har en pligt, nu når jeg er ansat i forsvaret, med at jeg skal håndhæve de ting, så jeg mener ikke selv, at jeg da ikke er så højt uddannet i forsvaret, at jeg har ekspertisen til selv at klare det, så derfor så vil jeg godt have forsvaret med på vejen, sådan så at jeg i hvert fald kunne føle mig sikker på, at jeg ikke trådte forkert. Hvad har det betydet for din bog, at den nu så har været igennem forsvarets kikkert? Det har betydet, at de ting, som kunne komplementere med sikkerheden for de drenge, der render rundt dernede nu, at de er blevet fjernet, og jeg kan med god samvittighed stille den her på hylden i boghandlen. Og det giver mig en tryghed for, at jeg ikke sætter deres liv på spil på nogen som helst måde. Er det meget, der er blevet redigeret, ikke? Det er mindre ting. Altså, jeg har i samarbejde med forlaget, har vi tænkt så godt, vi kunne selv, og fjerne de ting, som vi synes kunne gå ind og kompromittere sikkerhed. Min gamle kompagnichef nede fra Afghanistan var også rigtig dygtig og fjernede nogle ting, vi havde overset. Og så har vi haft HOG, de har givet en tilbagemelding på det, og det har været tre små ting, som skulle fjernes fra deres side. Så vi har selv gjort et godt stykke arbejde, men det var godt, at vi fik deres input med, så altså, det ikke kom ud. Bogen er en fortælling fra dag 1. Michael Kattrup Lassen satte sine ben i Afghanistan, og til langt efter han kom hjem. Lavet på baggrund af hans detaljerede dagbog, som desværre indeholder både gode og dårlige oplevelser. Den ene var 31. marts, som også står beskrevet i dagbogen. Der var vi i kamp med Taliban, med ca. 50 talibaner, den største kampfølging, der var nede på det hold. Og mistede en for vores kompagni, der hedder Rokko, og en anden for vores kompagni fik sprunget benet af. Så det var en voldsom dag, med meget, meget gang inden. Og det var første gang, vi kom i kamp, og jeg kom i kamp. Så det gjorde et stort indtryk på mig. Anden episode var i en lejr, der hedder Price, hvor vi havde vagtjans derinde i en uges tid, og så lige pludselig så kommer der sårede til lejren ind fra byen Garesk, som vi skulle tage imod. Og der så jeg en mand, som ikke havde det særlig godt. Hvis ben var halssprunget af, og han havde fragmenter ind igennem lungen, og han var meget tæt på at dø. Det gjorde meget, meget stort indtryk. Jeg kan stadig lige så tydeligt huske hans væsen. Det var ikke skrig, det var mere sådan en væsen fra ham. De to episoder er klart dem, som jeg har arbejdet mest med. Den bedste oplevelse, jeg har haft, det var på vores sidste patrulje ved den danske lejr, der ligger. Da vi var lige ved at være færdige med den, der kom en lille bitte dreng sponsende over imod en fra min gruppe og sprang op i armene på ham. Og der tænkte jeg i mig selv, hvad er han for en lille dreng? Siden af den lille dreng, han lider og gør sådan noget. Og så, det eneste ord, der kunne falde på min læber, det må være hans held jo. Og det var virkelig skulderklap for at se, det kan godt være, at vi har bygget skoler, og det kan godt være, at vi har bygget broer og brønde. Men at se en lille dreng, der er så glad for en, som han egentlig kender, som han bare set komme gående, det siger da vist det hele. Soldat i Afghanistan, en hverdag ved frontlinjen, udkommer mandag.